Helle Brink, og jeg har startet intuitiv hypnoterapi for 3 år siden. Og det er en uddannelse, som har til hensigt at virkelig komme dybt med dine klienter. Der, hvor de i en dejlig trance-tilstand eller meditativ tilstand kommer helt ned til deres underbevidsthed. Se det sådan visuelt, som om at de har gemt nogle ting ned i en kælder, som de ikke har været klar til at kigge på dengang. De gemte dem væk. Og det kan være traumer, følelser, overbevisninger osv., som kræver kærlighed, før at de tør åbne de her døre til dem igen. Når man er i en blid tilstand af trance, så er man faktisk der, hvor man har lukket lidt for sine tanker, for sine kritiske tanker, og derfor bliver der åbnet for noget andet. Der bliver åbnet op for den rene bevidsthed og højere bevidsthed. Og det vil sige, at man begynder at kunne se på sig selv fra et ressourcefyldt sted. Så det gør, at man kan hjælpe klienten til at ture åbne de her døre. Og ture og have mod til at åbne op for nogle gamle ting, nogle gamle episoder, som de så kan genskabe, men den her gang ved hjælp af de ressourcer, som om, at der kom en større del af dem og tog dem i hånden og så på de gamle ting. Og det er faktisk stort set altid enormt trygt at gøre. I den her uddannelse, der forener jeg alt det bedste, jeg kender fra min 20 års erfaring som gestaltterapeut og som hypnoterapeut og som kropsterapeut og som theta healer. Så du får healing med, du lærer, hvordan du åbner op for din intuition, så du faktisk kan kigge lidt med på klienten, så du kan følge dem og ofte også se med på, hvad det er, der sker, så de er trygge ved at åbne de her døre, fordi du tager dem i hånden. Du får en masse skønne redskaber fra gestaltterapien, hvor du lærer at lave indre barn-terapi, partsterapi, polaritetsterapi, så du alt i alt lærer klienten at forene deres bevidsthed, deres sjæl, deres ego, så alle de 3 dele skaber en resonans i dem, og det gør dem selv hele. Vil du høre noget mere og høre, om det er noget for dig, så giv mig endelig et kald, så vi kan tage en snak om det er noget, du kunne være interesseret i. Så måske vi ses.